Godmorgen og hjertelig velkommen her til PwC's studier i Hellerup, hvor vi i dag sætter fokus på udbud, grønne udbud i den offentlige sektor, og det bliver super spændende. Man kan sige, at den bæredygtige agenda, den buldrer jo derudad, og der er mange sektorer, der er i gang, og vi synes, det kunne være rigtig interessant at sætte fokus på, hvad gør man egentlig i det offentlige. Så det er dagens program i dag, hvor at vi har nogle spændende oplægsholdere på programmet. Først så vil min kollega Peder Jersing komme med en indflyvning til de her regler omkring eller rammen omkring det her med grønne udbud i den offentlige sektor og sætte et par ord på det. Og Peder, du arbejder jo meget med indkøb og så videre, så du er jo vores store specialist på det her område, så det er jo så det vil vi glæde os meget til at høre om. Og så har vi fået fint besøg i dag. Vi har fået besøg af Christine Mogård fra Region Hovedstaden, som vil komme og dele ud af sine erfaringer og fortælle os lidt om, hvordan man arbejder med de her grønne udbud i Region Hovedstaden. Det bliver super spændende. Og så har vi Ida Gensborg med os også. Hun er CSR-chef i Københavns Kommune, og hun vil ligeledes komme og fortælle os om, hvordan man i Københavns Kommune arbejder med de her grønne udbud. Lige sådan rent praktisk, så er det sådan, at man er velkommen til at stille spørgsmål på chatten, og så samler vi op til sidst på de spørgsmål, der er, og tager en runde på det. Og så skal vi nok lade være med at stjæle for meget tid. Vi satser på at være færdige før kl. 10, så I kan komme videre med dagens mange gøremål. Men jeg tænker, at vi kaster os ud i det, og jeg vil starte med at give ord til dig, Peder. Så værsgo. Jo, tak. Jamen, jeg får stafetten med det samme. Jamen, og tak, fordi jeg må deltage. Det er jo et spændende område, og det er jo noget, som er virkelig kommet på agendaen på alles læber, og noget, der fylder mere og mere, både i offentlig og privat sektor. Hvordan laver vi de her indkøb, som både er økonomisk rigtige og har den rigtige TCO, men egentlig også har den her bæredygtighed? Jeg vil egentlig lige give en indflyvning til, hvordan det ser ud lige i øjeblikket. Jeg forsøgte at samle op nogle af de initiativer og lignende, der ligger. Det, der er værd at sige omkring det her, det er, at vi arbejder stadig, og når man arbejder med det i offentlig sektor, så arbejder man stadig ud fra et princip om det gode initiativ. Og det gode initiativ, at man skal opnå nogle rammer. Grundlæggende, som der også blev, vi snakkede om her lige inden webinaret, så bygger det jo hele på, hvad Danmark også har forpligtet sig til i Paris-aftalen, og hvad vi skal minimere udledningen af CO2. Det har både tidligere og nuværende regeringer jo arbejdet meget med, og i 2020 der kom den tidligere regering med et stort strategioplæg omkring grønt indkøb i offentlig sektor, som egentlig har været meget siden der omdrejningspunkt på, hvordan får vi bygget det her op, hvordan får vi udviklet grønt indkøb i offentlig sektor, og hvordan gør vi det mere bæredygtigt. Det er et svært emne, det skal vi jo huske at sige, fordi det er jo ikke noget, hvor man bare kan sige, hvad er mest rigtigt og mest forkert? Fordi man kan jo altid snakke om beregninger frem og tilbage. Jeg bruger altid eksempler med, hvad er mest bæredygtigt, en digital avis eller en fysisk avis, og hvordan beregner du det hele vejen igennem og de ting. Men grundlæggende så ligger der heldigvis nogle fine initiativer, som den ansvarlige indkøber, Forum for Bæredygtig Indkøb, partnerskab omkring offentlig indkøb, og de ting, organisationer, som jeg ved også er både Region Hovedstaden og Københavns Kommune deltager i, så har KL også præsteret en ny indkøbsstrategi, indkøb med mening, som jo også drejer sig om netop det der med, hvordan gør vi i kommunerne mere grønne og mere bæredygtige på de her områder. I forlængelse af regeringens og i forlængelse af de initiativer, der også sker på EU-plan, så har Konkurrence- og Forbrugerstyrelsen også lavet den her fine vejledning i gennemførelse af grønne udbud. Det vil sige en hjælp sammen med alle de andre hjælperedskaber, som blandt andet Miljøstyrelsen og andre laver, til hvordan gennemfører man et grønt udbud, og hvordan gør man de her rigtige ting. Fordi det er lidt en jungle at bevæge sig igennem og ramme de her ting rigtigt. EU lavede også allerede i 2015 en guide og en stor håndbog til, hvordan man i EU skulle arbejde med public procurement og green public procurement. Det er jo interessant at se, at den ligger tilbage fra 15 og egentlig ikke er blevet opdateret. Det vil sige, at vi snakker altså snart om, at den snart kan holde et 10-års fødselsdag eller et jubilæum på det område. Det er måske noget, man skulle overveje fra de sider. Men det er et stort område, komplekst. Igen, det er på frivillighedens vej. Og som vi snakker om, det er meget etik,
der ligger i det her, og meget omkring at sige, vi vil faktisk gerne noget for vores fremtid af planeten og gøre de her ting. Hvis vi kigger på grøn indkøb, og vi kigger på, hvem er de store bærere inden for grøn indkøb, jamen så er det klart, det er bygninger, og det, der er relateret til vores bygninger, det er transport og det er IT. Det kan man tage som de tre store klumper, som gør noget. Det er klart, når vi kommer ud i en kommune, så vil Københavns Kommune være belastet af, Kultur- og Fritidsforvaltning har nogle svømmehaller og noget lignende, og de er kæmpe energigærende, men det er ellers transportdelene af indkøb, der er virkelig de store. Så det er der, man nok skal starte, hvis man skal kigge ned i at sige, hvor man kan flytte sig. Gennemførelse af grønne udbud. Konkurrence- og Forbrugerstyrelsen lavede den her fine vejledning, synes jeg faktisk. Hvad man skal tænke allerede ved igangsættelse af udbud, og hvordan skal man arbejde med det? Og det er klart, at der er mange, der hopper direkte i udbuds, hvad jeg vil kalde i udbudsfælden, at nu skal vi bare have noget ud, i stedet for egentlig at starte med at kigge på, hvad er vores adfærd, og få lavet en behovsafdækning, der arbejder ind i, hvordan kan vi måske ændre vores adfærd og minimere den adfærd, vi gør. Det kan være inden for madspisområdet. Jeg ved, Gladsaxe Kommune har arbejdet meget med at måle og veje mad i deres kantiner, og lignende har brugt nogle fine unge startups, som hjælper dem med det blandt andet. Hvis vi tager Bygningsstyrelsen, så også i deres tre udbud, som nu er kørt på Facility Management, der ligger det også allerede fra start af med inden som en klar målsætning omkring bæredygtighed og reduktion af madspild. Men også på hele det her arbejdsmiljøområde, hvordan arbejder vi med at få et bedre arbejdsmiljø for medarbejderne? Fordi det er jo faktisk også en del at være bæredygtig. Så kommer vi ind i udformning og udbudskrav, og der er jo de her tekniske specifikationer, og der er de her mærkningsordninger, og der er de her ting, og det kan igen også blive en jungle i sig selv. Hvilken mærkningsordning skal vi bruge, og bliver det bare en blåstempling? Og der er det jo tilbage til etikken og adfærden, der egentlig gør sig gældende. Jamen, er mærkningsordningen, at det er bare noget, vi gør, eller er det noget, vi gør, fordi vi ønsker noget andet? Og det skal man overveje i den her sagt. Og så er det jo også kontraktvilkårene og tildelingskriterierne. Vi ser allerede, og vi igen tilbage til Bygningsstyrelsen, der kan vi se, at der er tildelingskriterier, der bygger på, hvor bæredygtig man egentlig får gjort de her ting. Og det er jo fantastisk at se, at vi får lagt det ind i som en del af kvalitet i tildelingskriterier. Og også får lagt det ind. Men dermed ikke sagt, at vi er nået hele vejen i mål, og det er nemt. Så er der jo også det her med opfølgningen. Opfølgning på efterudbuddet. Får man nu de her besparelser på den grønne agenda? Får man nu de her ting? Får man lært af det, så man nu gør det rigtigt? Og får man kan sige, inden for udbudsreglerne, kalibreret kontrakterne løbende, sådan så man også rammer det her bedre? Fordi heldigvis, så er der masser af kloge folk, både fra din tidlige arbejde, DTU og lignende, der sidder og forsker i de her ting. Så vi bliver jo hele tiden klogere på, hvad er et grønt indkøb? Er det bedre at købe økologisk, eller er det bedre at købe nogle grøntsager, som bliver produceret nært en? Det er jo en vejning, og det er en CCO-beregning, der skal hele tiden laves på de her områder, som er væsentlige. Så der ligger en masse principper, og det er udgangspunktet for, når man arbejder med det her ting, men det gør det ikke let. Og nu kommer jeg over til at give stafetten videre til praktikerne, som virkelig egentlig sidder med det her i dagligdagen. Jeg er jo heldigvis bare den, der kan flyve lidt ind frem og tilbage i ny og næ og rådgive lidt og sige, ah, I bør nok også gøre det. Men det er jo jer to, der sidder med det, når man kan sige, både udbud er kørt og kontrakten er skrevet, og I skal vise resultater og rapporteringen opad. Så stafetten gives videre herfra. Tak. Mange tak. Skal jeg bare lige skifte slide her? Ja, men pænt goddag alle sammen, og godmorgen derude. Mit navn er Christine Morgård, og jeg arbejder i Region Hovedstaden. Jeg skal fortælle lidt om grønne udbud og grønne krav, men har drejet den lidt over i grøn omstilling også, kommer ind på hvorfor. I Region Hovedstaden, der har vi bevågenhed fra både politikere og øverste ledelse. Vi ved godt, at klimakrisen er en fremtidig og allerede nuværende sundhedskrise. Så det er noget, vi skal kigge ind i. Og lige til virksomheden derude, der er etik, og der er lovgivning osv., men den gode forretning, den ligger jo i det grønne marked. Så det er en no-brainer, hvor man skal lægge sin indsats hen. Og så lige for at sætte en stor fed streg under det forbrug, vi har i hospitalsvæsenet. Hvis alle havde det forbrug, vi havde, skulle vi bruge 4 jordkloder. Og vi har kun én. Så vi har en omstilling foran os. Grønne krav kan ikke bæres hele vejen, men vi kan komme langt med grønne krav.
Vores klimabelastning i Region Hovedstaden, der er det de 90%, der ligger i scope 3, som jo er alle de indkøb af produkter og varer, vi har. Kun 1% af transport, så der er ikke så meget at hente på den front. Og så er der 9% i energi. Så det er sådan det store billede. Historisk har vi ikke kigget så meget på de 90%. Det har vi så begyndt at skrue indsatsen op inden for det. Hvis vi kigger på en opdeling, hvad er det for nogle grupper, vi har i Region Hovedstaden i hospitalerne, der er der en stor gruppe, det grønne skraveret, det er vores bygninger, altså nybyg og renovering. Så er der en grå, det er vores medicin. Og så har vi en stor rød skravering her, som er al vores udstyr og fladvarer og varer generelt. Fødevarer fylder 2%. Så det er tydeligt, hvor vi skal lægge vores indsats ind. Hvis I kan se den her tabel, så er det bare for at vise, at alle i koncernindkøb, alle indkøbere, kan gå direkte ind i vores spendanalysesystem, kigge på de forskellige indkøbsgrupper, vi har. Det her er en rangering af scope 3. Og så se, hvad er CO2-forbruget. Og hvis vi nu lige kigger lidt på en af kategorierne, kliniske og patientrettede forbrugsvarer, så kan man her se, jamen, hvor ligger de henne. Hospitalerne kan læse sig ind i det her og se, om det er jo ortopædkirurgi, anestesi osv., der ligger på henholdsvis første og anden pladsen. Så kan vi dykke ned i en af de her grupper og kigge på ortopædkirurgi, og så se, hvad er det for nogle områder, der belaster. Det er noget, vi bruger til at navigere efter og vælge, hvor skal vores indsats ligge. Det er jo selvfølgelig bare retningsgivende, for der er nogle usikkerheder med de her miljøfaktorer, vi ganger på, men sådan ser det ud. Og ud over CO2, så har vi jo andre kriser end kun klimakrisen, vi kigger på. Når vi arbejder med grønne krav og grøn omstilling, så kigger vi på 4 kriser. Der er også toksicitetskrisen, ressourcekrisen, biodiversitetskrisen. Vi bruger simpelthen flere ressourcer, end planeten kan nå at generere for os. Så der er lidt en tendens til, at der er noget tunnelsyn på kun CO2, men vi skal have den brede palet på. Vi bliver også kun målt på CO2-delen, men det betyder ikke, at vi ikke skal have det andet med. Generelt i den måde, vi arbejder på i koncernindkøb, der er det jo grønne krav, altså udbud, og så er det omstilling af forbrug, og de hænger tæt sammen, det kan jeg lige komme ind på senere. Vi går rigtig meget op i at have en datadrevet tilgang, så vi har noget et godt fundament at stå på, og det bliver rullet ud i stor stil lige nu med den her klimastyringsmodel, vi har arbejdet med sammen med alle regionerne. Udover det, så fokuserer vi jo rigtig meget på kapacitetsopbygning. Vi er afhængige af, at alle ved, hvor det er, vi skal hen, hvilke strategier skal vi arbejde med, hvad er det, der er vigtigt i et produkts livscyklus osv. Og udover det, så fokuserer vi rigtig meget på organisatorisk forankring, at vi alle sammen kan løfte. De 44.000 i Region Hovedstaden, alle skal være med på den her rejse. Vi er et større team af grønne rådgivere på tværs af forskellige organisationsenheder i regionen, og vi arbejder rigtig varieret. Vi skal have miljøvurderinger med, vi skal have markedsindsigt, vi skal have organisatorisk parathed, forbrugsanalyse. Vi kigger altid på en grøn business case, inden vi går videre, og så bærer vi jo forandringen frem, så vi er egentlig også forandringsagenter. Vi har mange hatte på, når vi sidder og arbejder med grøn omstilling. Vi har kigget koncentreret på de scope 3 i 2,5 års tid nu. Og jeg vil bare lige markere en ting her, at vi har KPI'er på, at vi skal have grønne krav med i alle vores udbud. Så det er jo et godt fundament at stå på, så vi har kvalitet, så har vi økonomi, men vi har også miljø. Så hvis ikke det er noget, vi bliver målt på, så er det svært at rykke på det. Vi bruger den her model generelt til at fortælle om, hvor er det, vi skal sætte ind henne. Så fra den lineære model op til det cirkulære. Og nederst, der har vi jo udnyttelse af materialer ved bortskaffelse, og så har vi genanvendelse. Og det er jo det, desværre mange steder det trin, vi er på. Og derfra skal vi bevæge os opad. Vi kan ude til højre, venstre, kan vi se, reducere miljøbelastning. Altså selve produktet kan vi gøre det grønnere. Og næste trin, det er at kigge på, kan vi bruge det i længere tid? Kan vi vedligeholde det bedre? Og så helt op i toppen, det er der, hvor det aller vigtigste omstilling er, det er, at vi kan have et smartere forbrug og et mindre forbrug.
og det kræver indsigt i klinikken. Der er det ikke grønne krav, der batter, men selve forbrugskonteksten, du er også lidt inde i det. Det kræver jo også nogle større omstillinger, hvis vi skal kigge op i toppen, hvor at de mindre produktændringer, det skal sendes ned i leverandørkæden. Det er faktisk heller ikke nemt, men det er den øverste, hvor at hele organisationen skal med. Et enkelt eksempel på et grønne krav, det er for nylig afsluttet udbud på minimal invasiv kirurgi, som er sådan en stapler, der kan operere ind i kroppen med et lille snit. Der blev der sat et krav, der fordrer genbrugelighed af vores motoriserede element her. Så i stedet for at bruge den én gang, så har vi nu en version, vi kan bruge 300 gange. Så i stedet for at smide et meget avanceret højteknologisk produkt ud, kan vi ved at købe et lille plastikhåndtag, putte det på og bruge den 300 gange. Og det var bare med grønne krav. Det var heller ikke nogen nem omgang, men vi kan også godt rykke fra en gang til flere gange, selv i et simpelt i et udbud. Ikke? Bare for at understrege, at når vi snakker grønne krav og indkøb, så er det jo nye forretningsmodeller, vi skal kigge på. Vi skal bruge det, vi ressourcer, vi har, så lang tid som muligt, og det er det, den her model viser lidt. Vi skal generelt bruge mindre. Det var der, hvor vi var oppe i toppen af trappen. Det, vi bruger, skal komme fra fornybare ressourcer. Og vi skal helst gerne have så mange loops som muligt, så cirklen bliver så langt som muligt. Vi skal bruge det lang tid. Og så helst lukke den og bruge det til nye produkter. Og det er jo den måde, vi skal etablere vores forretning på. Vi skal have det her som kernen, når vi køber produkter ind. Så det er det, vi spørger i vores markedsdialog. Hvordan kan vi gøre det her? Hvad har I på hylderne? Hvilke krav kan vi stille, så vi fordrer den her model? Så generelt så kan vi sige, at vi skal gå fra, at en virksomhed har en god forretning, når vi forbruger mest, til at en virksomhed har en god forretning, når vi forbruger mindst. Og det skal jo være både risikomæssig deling på begge sider osv. Det er jo heller ikke simpelt. Ja. Og bare lige for at understrege, det her med grønne krav, vi kan ikke optimere os ud af den krise, vi står overfor. Hvis vi har et produkt, og vi prøver at gøre det grønnere, så prøver vi at minimere en belastning, vi har. Vi skal egentlig hen og kigge på, jamen at lave nogle forandringer. Og så kan man sige, at det er det regenerative, der ligger derude. Men egentlig, altså, vi kan ikke optimere på det system, vi har. Det skal forandres. Og det er så det, de topstrategier fokuserer på. Og vi har udviklet en grøn guide, som vi bruger i vores afdeling. Og den ligger tilgængeligt online, hvis I har interesse i det. Der er nogle forskellige værktøjer i. Og den viser lidt, hvordan vi har vores indkøbsproces, og hvor hvordan vi integrerer det grønne. Og så fortæller den lidt om forskellige værktøjer. Så helt kort, nu ved jeg ikke lige, hvordan tiden går, men vi har en nitrinsproces til at arbejde med de grønne krav. Der er ikke noget famøst i det her, så vil jeg også sige, det er en jungle, men det er det så alligevel ikke. Altså, det er det samme spilleplade, som man bruger til alle andre krav. Det er bare nye fagligheder, vi skal have med. Derfor er vi de grønne eksperter der til at understøtte det. Men vi kan jo heller ikke komme med hele løsningen, så vi skal ud og have fat i markedet. Så det er egentlig, som det plejer. Det er bare en ny parametre, der kæmper om pladsen i pointsætning og vægtning. Ikke? Så jeg vil ikke gå så meget dybt med det. Det ligner en ganske simpel proces. Vi har 3 stop-go, hvor vi laver nogle analyser, inden vi fortsætter, så vi ved, at vi sætter ind der, hvor der er en effekt, og hvor det er muligt. Det giver god mening for de fleste. Så har jeg taget nogle standardkrav med. Tænk, hvis der nu var nogle virksomheder derude. Generelt så kigger vi jo på det miljøstrategiarbejde, der er. Så nu ved jeg ikke, om du fik det nævnt, men det her med science-based targets, hvis ikke I har hørt om det før, så gå ind og tjek det ud. Man får topscore, hvis man har scope 3 med og har en målsætning for det. Så det kan man se her detaljeret, hvordan vi egentlig gør det. Og det skal jo selvfølgelig være for den virksomhed, der har ansvarlig for det produkt, som vi køber ind. Så der er noget juridisk, der også lige skal være på plads der. Her var en lille flash og lidt reklame. Men det er jo også, vi kan jo egentlig gå ind og se alle de virksomheder, vi har i Region Hovedstaden. Så har de egentlig signet sig op, og hvor ambitiøse er de? Vi har ikke endnu lavet det match, men det skal vi. Så har vi jo arbejdet rigtig meget på tværs af regionerne med emballagekrav, som er et bibliotekerkrav,
som man så kan plukke i og tage med. Fordi på tværs af vores 100.000 kategorier af produkter, der er en del emballage, der fylder derude. Det kan vi også høre, når vi er ude på hospitalerne. Så der er noget at hente her. Ja, har vi tid til et eksempel mere? Ja. Vi arbejder rigtig tæt med hospitalerne for at finde ud af, hvor vi skal sætte ind. Så det her er egentlig lige et kort over, hvor vi har vores strategiske arbejde og hvilke hospitaler vi arbejder med. Og et produkteksempel, vi har kigget på, er løftesejl, som er et engangsprodukt. Og det vil vi gerne flytte til et flergangsprodukt. En brugskontekst på 50 gange, vi kan bruge det her engangsprodukt, versus at bruge det andet en gang. Det giver en ret god besparelse. Mangler der lige lidt grafer der. Det er ikke så vigtigt. Det store tal er der. Der er en 56% besparelse på CO2 ved at bruge det her produkt 50 gange og gå over til flere gange, selvom det vejer mere osv. Men det her lille indblik i, hvordan vi laver de her grønne business cases, og i affald, der er det jo markant højere, sparer vi rigtig meget på ressourcerne. Og det, vi arbejder med nu, er jo så IT, som du nævnte. IT og Medico fylder 6,4% af vores klimabelastning. Og så har vi gået ind og lavet noget data crunch på det. Det var vores første graf, vi havde i starten. Der kan vi se, at nummer 9, det er IT-udstyr, og nummer 12 på 12. pladsen er så Medico. Så har vi gået ind og kigget på, jamen, hvad er vores spend? Hvad er CO2-forbruget? Og hvis vi har en reduktion på 25%, hvad giver det så egentlig besparelse? Det giver 7.000 ton CO2. Så har vi valgt nogle områder ud, som vi er ved at kvalificere sammen med vores samarbejdspartnere i IT-afdelingen. Men der er meget at hente, så det var bare lige det, jeg havde taget med. Ja. Ja, måske lige slut til sidst af med, at hvis vi har den her 25% besparelse på vores IT-hardware, ikke på Medico, men IT-hardware, så svarer det faktisk til hele vores transportudledning i 2021. Så lige for at sætte det i perspektiv. Ja. Det var det. Ja. Ja. Jamen, tusind tak. Selvom vi kender hinanden og arbejder med det samme, så er det altid meget inspirerende at høre. Jeg har fået stafetten herfra, og jeg hedder Ida Ginsborg, og jeg vil sige lidt om hvordan vi i Københavns Kommune arbejder med bæredygtige indkøb. Vi har en politisk borgerrepræsentation, som virkelig vil den grønne omstilling. Og jeg har taget et citat med fra vores overborgmester, som også har fået øjnene op for, at indkøb har et kæmpe potentiale til at bidrage til den grønne omstilling. Og det er, kan man sige, ganske, ganske nyt, at det på en eller anden måde er kommet på agendaen i vores borgerrepræsentation. Helt overordnet så ser jeg, at der er sket et paradigmeskifte i det offentlige indkøb. Når man kigger på, vi sidder i en CSR-enhed i økonomiforvaltningen og rådgiver i udbud, har der været et meget, meget stort fokus på, at vi har ligesom regeloverholdelse, at man har styr på det juridiske, og så har der været et meget, meget stort fokus de senere år på, at der den økonomiske bundlinje var overholdt, at der var effektiviseringer, og nu er der i højere og højere grad et fokus på den bæredygtige bundlinje. I Københavns Kommune, der køber vi ind for i snit 14 milliarder kroner om året, og det er jo en kæmpe indkøbsvolumen. Og når jeg har taget citatet med for overborgmesteren, er det ikke fordi, at hun tænker, at det her det er bare lige en super idé. Der er jo også forretning for os og for Københavns Kommune, som indkøber i den grønne omstilling. Altså, vi har et kæmpe, kæmpe indkøb, men det gør jo også, at vi har et kæmpe potentiale til at ændre noget. Og det er det, vi arbejder rigtig, rigtig hårdt med. Vi har lige lanceret en ny indkøbspolitik, som skal holde frem til 2026. Og noget af det, som slog mig, da den ligesom var færdig og fresh off the print, var, at fra at vi sidste gang, vi havde en indkøbspolitik, havde et kapitel om klima og miljø, så er det nu nogle fuldstændig grundlæggende værdier, der ligger i vores indkøbspolitik. Så det gælder altså alle vores forvaltninger, der indkøber, skal have nogle værdier med, når de laver deres udbud, som handler om, hvordan kan vi være
innovativ? Hvordan kan vi være miljømæssigt bæredygtige? Hvordan kan vi sikre arbejdsvilkår? For jeg er fuldstændig enig i det her med, at der er lidt et tunnel, hvis jeg nogle gange på klima. Vi er nødt til at kigge holistisk på bæredygtighed. Så det handler altså også om miljø, biodiversitet og om sociale arbejdstagerrettigheder. Som jeg sagde, så sidder jeg i CSR-enheden, jeg har brug for lige at vise jer, fordi vi er en kæmpe stor supertanker af en organisation, og måske sidder der nogle af jer derude, der kender nogle af forvaltningerne. Men vi har en borgerrepræsentation. Det er dem, der træffer alle de politiske beslutninger omkring, hvad er det, vi skal arbejde med. Og det er deres politikker, som ude i min enhed, vi operationaliserer og implementerer i virkeligheden. Vi servicerer i CSR-enheden alle de 7 forvaltninger, som køber ind. Og der er både et stort centralt indkøb i økonomiforvaltningen, men der er også et meget stort indkøb på for eksempel madområdet, der ligger i børne-unge-forvaltningen. Vores kerneopgaver i bæredygtige indkøb, det er, at vi som sagt rådgiver forvaltningerne på tværs. Vi har lidt ligesom Region Hovedstaden en rapport, et opslagsværk, som man kan slå op i. Det ligger også offentligt tilgængeligt på vores hjemmeside, hvor vores udbudsfolk kan slå op og sige, jeg har et udbud på ikke vejgående maskiner, kan vide, hvilke grønne krav der kunne være til det. Og så har vi samlet en portefølje af krav, man kan sætte ind i sit udbudsmateriale. Vi rapporterer også, fordi det her med, at der er kommet politisk fokus og bevågenhed på det her område, gør også, at vi er nødt til at kunne rapportere, vi er nødt til at kvantificere de ting, vi gør. Det gør vi blandt andet med en årsrapport. Vi har også en meget, meget fin miljømærkepolitik, som jo henvender sig til det område, der handler mere om biodiversitet og miljøet og toksicitet, som vi rapporterer på tilbage til borgerrepræsentationen hvert år. Så er vi også, ligesom Region Hovedstaden og en del andre store kommuner, begyndt at beregne vores klimaaftryk for indkøb. Vi er også jo udsat for, at når vi kigger på vores indkøb, at skub 3 fylder en del. Og det er det, som vores beregningsmodel også skal kigge ind i. Og jeg kunne ud af min øjenkrog se, at der blev spurgt til ExioBase, og jeg kan fortælle, at i Københavns Kommune, der bruger vi ExioBase til at lave den her beregning. Så har vi også en klimapulje. Vi fik bevilget politiske klimapulje til at håndtere den her økonomiske usikkerhed. Fordi der er mange, der gerne vil det her, men der er også rigtig mange, der siger, at det er fint. Det er en smadret god idé, men det er meget fordyrende. Og det er et pres, vi mærker meget indefra. Så der har været et ønske om, at vi på en eller anden måde kunne imødekomme det. Og klimapuljen er et værktøj for os til at kunne sige, at vi vil meget gerne have for eksempel udflytter børnehavebusser til vores børn i kommunen på el. Det bliver måske 20% for dyrene, og det vil klimapuljen gerne ind og finansiere. Så det er jo også for at sige, at der er også handling bag de politiske ambitioner. Og så deltager vi, og nu er du også, Peder, inde på en del af det her med samarbejder og samarbejdsfora. Det er også rigtig vigtigt for os at deltage i, fordi, og det er både nationalt og på tværs, både regioner og kommuner og andre offentlige aktører, men det er også internationalt for at være sikker på, at vi hele tiden følger med, og at vi er på rette vej. Fordi det er jo et område, som bekendt er en jungle, og det går meget hurtigt. Nogle af vores sådan nyere indsatser vil jeg også lige gerne dele med jer her. Vi har været relativt gode i Københavns Kommune til at sætte krav til bæredygtige indkøb, men vi har ikke været særlig gode til at følge op på det. Og det er noget af det, som nogle af vores nye indsatser de arbejder meget med. Det er altså at prøve at få systematiseret, hvordan er det egentlig, vi følger op på de her krav. Det er jo meget almindeligt, at man, når man sidder contract manager på en kontrakt, at man kigger på løbende, hvordan går det egentlig. Vi plejer at have 4 års kontrakter, så det er jo en lang periode, hvor man skal holde øje med, hvordan går det med kravopfyldelse. Og det er vi begyndt at gøre, også på klima og miljø.
Og så er vi også, har vi også kig igen indad. Vi har lavet et internt opkvalificeringsforløb, som både er for ledere i Københavns Kommune, men også for vores medarbejdere. Det nytter ikke noget, at vi sidder i en silo i økonomiforvaltningen og har en masse gode idéer til, hvordan vi implementerer det her, hvis ikke det kommer ud og leve i vores ganske store organisation. Og det er vi meget, meget tilfredse med. Jeg har lige så sent som for 2 dage siden holdt et oplæg for anden gang nu for vores ledermodul. Så vi er, det er ganske nyt, som sagt, det er anden gang, vi kører det. Og vi kommer til at gøre det her 2 gange om året de næste 4 år. Så det fylder, og vi vil gerne have det til at leve i organisationen. Som jeg sagde før, så skal klima kunne måles, og der er kig på os. Og hvis vi kigger på de store private virksomheder, Science Based Target og andre måder at rapportere på, så er vi også nødt til at kigge ind i, hvordan måler vi vores klimaaftryk. Det er også noget, vores politikere gerne vil vide. Vi er nødt til at komme med nogle tal. Men det er også for at kunne sige, hvad er det? Altså, fordi i bund og grund handler det jo om, at vi gerne vil gøre verden til et bedre sted. Så det handler jo også om at sige, hvor er det egentlig, vi har potentialer henne? Hvor er det, der er reduktionspotentialer, hvor vi kan sige, her kan vi rent faktisk gøre en forskel? Jeg har været inde på systematisk kravopfølgning, som vi kigger på som et af vores nye initiativer. Noget af det, vi gør, det er, at vi både laver dokumentkontrol. Vi har faktisk også sågar haft fysiske screeningsbesøg, hvor vi har haft kollegaer ude. Vi havde en taxa-aftale, hvor vi havde en kollega stående for at se, om det køretøj, de havde meldt ind, var et grønt køretøj, nu også rent faktisk var det. Og det var en lidt sjov, hvis jeg må få lov at bruge et minut på det, så var det faktisk en lidt sjov oplevelse, fordi det viser, at køretøjet var fint, der var ingen overtrædelser på det. Men den dreng, der skulle hentes, sad og ventede 18 minutter på, at bilen kom. Og det er jo faktisk en overtrædelse af, kan man sige, hovedleverancen. Og det er meget, meget vigtigt. Så lige pludselig er der også et arbejde, der handler om, at vi kan arbejde sammen omkring på tværs af kommunen, altså med vores contract managers og på det grønne område. Vi kan arbejde sammen og blive bedre, endnu bedre til at løfte vores kontrakter. Samarbejdspartner, vi har været inde på det. Og jeg vil sige, at jeg kan kun opfordre til, at man kigger nærmere på, hvis man ikke allerede kender det, så kigger nærmere på POGI, altså Partnerskab for Offentlige Grønne Indkøb. Der sidder vi i et forum og laver indkøbsmål, så det er selvfølgelig, kan man sige, et minimumskriterie for nogen, og der sidder mange forskellige kommuner og organisationer med. Men der er også et race to the top omkring, hvordan kan vi blive endnu bedre, endnu skarpere på indkøbsmål, som vi kan sætte i udbud. Og det er også noget af det, som jeg hører, når jeg snakker med leverandører, det er, at kan I ikke please sætte de samme krav i det mindste? Altså hvorfor skal vi have 10.000 forskellige grønne krav? Og det er noget af det, vi også kigger på i både i Partnerskab for Grønne Offentlige Indkøb, men også i Forum for Bæredygtige Indkøb, hvor også virksomheder er med. Så har jeg et enkelt eksempel med omkring, hvordan er det så egentlig, vi prøver at sætte de her krav. Vi kører utrolig meget i byen. Der er blevet lavet en lille beregning på, at vi kører 4,5 millioner kilometer. Det er det samme som 112 gange rundt om jorden på et år. Det er relativt meget. Vi har mange varer og produkter, der bliver leveret rundt omkring i byen. Så i 2019 besluttede man, at man ville sætte skærpede krav til grønne leverandørkøretøjer. Måske sidder der nogle af jer derude, der kender dem eller har været udsat for dem. Det vil sige, at vi har kigget på, nu skal jeg se, om jeg er så heldig, at vi har haft nu 19 udbud igennem den her maskine omkring, hvordan sætter vi krav til grønne køretøjer. Og noget af det, der har været rigtig, rigtig vigtigt for os, det var at gå i markedsdialog. Det er også et ord, jeg synes, vi har hørt i flere gange her til morgen. Fordi grafen her, de to grafer her, illustrerer, at markederne var meget forskellige steder. Vi var nødt til at gå i dialog med dem for at finde ud af, at faktisk var vores elektrikerydelser, vores elektrikere, de havde allerede grønne biler i deres flåde, hvor vinduespolerende, de havde et problem, de havde nogle stiger, hvordan skulle de få det hele til at spille? Så vi gik simpelthen ind i det her arbejde med at sige, at vi laver en trappemodel,
Fordi vi ved godt, og der er også noget omkring, vi har globale kriser. Vi ved godt, det kan godt være, der er problemer med levering. Så vi lader ligesom, kan man sige, vores krav stige årligt. Og det har vi nu gjort på 19 forskellige udbud siden 2019. Det var et eksempel på, hvordan vi satte det som et minimumskrav. Så har vi også været ude i markedsdialoger, hvor vi har fundet ud af, at det bedste måde at sætte kravet på her var et tildelingskriterie. Det var det, jeg snakkede om før omkring taxaudbuddet, hvor vi satte et tildelingskriterie på 40%. Det endte med, at dem, der vandt kontrakten, havde 100% grønne drivmidler. Om det så varede op for hovedleverancen, det kan man jo så drøfte. Og så kan man så sige igen det der med, hvordan følger vi så op på det? Og det, vi har gjort sådan helt lavpraktisk, det er at sige, der er nogle fakturalinjer, og vi vil gerne bede vores leverandører om at sætte deres registreringsnummer ind på en fakturalinje, og så kan vi helt basic, helt simpelt gå ind og se, om det er et grønt køretøj. Så det er en form for dokumentkontrol og en måde, hvorpå vi kan sige, hvordan kan vi holde dem op på, at de gør det, vi beder dem om. Så hvad skal I tage med fra mig? Jeg vil gerne have, at I tager med, at der er et paradigmeskifte. Jeg er sikker på, at når I sidder her og lytter med, så er I fuldstændig med på den dagsorden. At vi i Københavns Kommune har masser af politiske ambitioner med klimapuljer og måleværktøjer, som vi skal bruge, og som også kommer til at betyde, hvordan vi indgår i samarbejder og fremadrettet i vores indkøb. Et par konkrete eksempler, som I måske kan lade jer inspirere af. Og så et par ord omkring, hvordan vi måler og prøver at reducere vores klimaaftryk. Jamen tusind tak. Hold da op, jeg er blæst helt bagover her af alle de ord, vi har lyttet på i den sidste halve time her med indkøbsgrupper og indkøb og strategier og organisatorisk forandring og klimaaftryk og gøre verden til et bedre sted. TCO-beregninger og KPI'er. Hold da op, der er rigeligt at tage fat på, og det kan jeg også se, at der er på chatten, som det vælter ind med spørgsmål. Der er virkelig stor spørgelyst derude i dag, og det kan jeg da godt forstå, fordi hold da op, det har været rigtig spændende. Tak for det. Der er kommet et spørgsmål, jeg tænker, det er nok egentlig både til dig, Ida, og til dig, Christine. Hvordan evaluerer I, om tiltagene hos jeres leverandører virker? For eksempel, når de bruger mere af den genanvendte materiale i forhold til reduktion af CO2 for indkøb, fordi priserne stiger, og ved at bruge de økonomiske tal, er det ikke nemt at spore de tiltag? Er spørgsmålet forstået? Altså, hvordan kigger I ind i, hvordan tiltagene hos de her leverandører virker? Hvordan sidder I og holder øje med det? Jeg ved ikke, om I kan sætte et par ord på det. Hvad man skal være opmærksom på? Hvis vi køber et produkt, hvor der er genanvendt materiale, hvordan sikrer vi os, at det lever op til kravene? Præcis, til kravene? Ja, virkeligheden er en form for kontrol, kan du sige, sådan jeg forstår spørgsmålet. Det dokumentation, der ligger ved kontrakten, det regner jo ved, står ved magt. Altså, så vi har faktisk ikke sådan eksplicit audits ude og kigge hos virksomhederne. Men det her med priserne, de kan jo forandre sig hen over en kontrakt. Og der er det jo noget kontraktuelt, der styrer, hvis prisindekset forandrer sig osv., det gør det jo hele tiden. Mm-hmm. Hvad sker der så med materialepriserne? Men det er jo en del af kontrakten. Det er ikke så meget med det grønne. Det kunne lige så godt være, havde det ikke været genanvendt materiale, men andre. Så det er det samme, igen, samme spilleplade, hvad det angår. Okay. Ja. Jeg får lyst til at sige lidt om vores miljømærkepolitik, og det vi går op i, det er at sige, at vi kigger efter type 1 miljømærker, og det gør vi netop fordi, at vi ud af det, jeg læser af spørgsmålet, jo godt, hvis vi selv skal sidde og kontrollere, kan komme i problemer. Så når vi vælger type 1 miljømærke, så ved vi, det er tredjepartsauditeret. Vi ved, der er lavet livscyklusanalyse på det. Og det er meget, meget væsentligt for os. Og netop derfor, at vi, når vi snakker med miljømærker, at vi går med kun type 1 mærker og ikke alle mulige forskellige mærker, for vi ved, hvordan det er håndteret, og vi faktisk kan tillade os at træde et skridt tilbage og have tiltro til den dokumentationskontrol, som Miljømærken i Danmark laver på vegne af for eksempel Svanen og EU-blomsten. Spændende. Jeg kan se, at Peder står derhen og tripper lidt. Jeg tror, du vil bidrage med det. Jeg synes, det er interessant, ikke? Fordi det, der egentlig bliver gentaget her, det taxa-eksempel var faktisk også et meget godt budskab på det samme her. Men det er,
når man nu sender det her i udbud og sætter de her krav, sørg for, at man gør det konkret, så man kan egentlig reelt set måle på det, så der ikke er tvetydighed efterfølgende. Det er tilbage til, hvad vi altid burde have gjort i udbud. Sørg for at gøre tingene konkret, så vi ved, hvad vi måler på efterfølgende. Om det er miljø, eller om det er rettidighed, jamen gør det konkret hver gang. Fordi igen, man kan jo godt ramme den rigtige miljøvenlige taxa, der kører grønt, men hvis ungen sidder og venter en time, så har man ikke ramt mål. Så det er det der med at gøre det konkret og gøre det gensidigt. Det gør det sværere at kontraktstyre, fordi der lige pludselig kommer endnu et par meter ind, og derfor er det også endnu vigtigere, at man bliver konkret på de her områder. Hvis jeg må tilføje også, hvis det ikke er konkret, for eksempel, hvad er det for noget genanvendelse? Er det postindustrielt? Hvad procentdel er det? Så kan vi ikke lade dem konkurrere på det. Så det er simpelthen en del af udbudsspillepladen. Altså, det er... Fjern djunglen. Men spændende. Der er kommet også et spørgsmål her til omkring data og sådan noget med platformen, og I har egentlig også været lidt inde på det. I har hver en guide og nogle principper, I har lagt på jeres hjemmeside og sådan noget. Ser I et behov for, at man ligesom centraliserer det her mere, så der ligesom vil være et sted, man som leverandør kan tilgå de her informationer og ligesom sammenkøre data, eller hvad er behovet egentlig der? Jeg vil tro, at det er sådan, at uanset hvilken kunde man går til som leverandør, så vil der være måske en lille smule varierende krav. Det tror jeg, der er meget naturligt. Men jeg kan opfordre til, at man går ind og kigger på hjemmesiden Den Ansvarlige Indkøber. Jeg tror også, Peder havde den med på sit slide, hvor man faktisk får en rigtig, rigtig fin oversigt over, hvad sker der i Danmark. Hvad er der af fælles indkøbsmål, som er besluttet af de her 28 POGI-kommuner, nyeste tiltag for Erhvervsstyrelsen, Økonomistyrelsen, hvor man kan holde sig ajour og få et samlet overblik. Ja, generelt så er der jo også forskel på kommunerne og regionerne i forhold til, at vi har hospitalsvæsenet, så der er jo nogle andre retningslinjer der også lidt noget andet. Ja. Så det kan aldrig blive helt det samme, men der er jo masser af ting, der går på tværs, så det er rigtigt, der vi har nogle sider. Ja. Så hvis man alle, der arbejder med indkøb og kender on-spec-koder og ved, hvor mange forskellige der er, hvis man skal begynde at sætte, man kan sige, de her målsætninger eller meget belastning op på dem alle sammen. Jeg var meget imponeret over Region Hovedstadens detaljegrad, hvor I kan komme ned i der. Men hvis man skulle begynde på det i on-spec-koder, så vil det være gigantisk arbejde. Bare egentlig at kortlægge, hvilke produkter og ydelser, der findes i verden, er jo en stor opgave i sig selv, hvis man så skulle også lægge et yderligere parameter på. Så jeg vil sige, brug de erfaringer, som netop den ansvarlige indkøber og lignende, det er godt, og så snak med hinanden, fordi det er også et godt sted at lære. Jeg kunne godt tænke mig at høre også, fordi man kan sige, at nu snakker vi jo også om det her bæredygtighed på tværs af sektorer osv. Vi ser nogle sektorer, der er ekstremt hårdt reguleret på det her i forhold til de her forordninger fra EU osv. Hvad skal man overholde osv. Ser I et behov for mere regulering på det offentlige område, eller synes I sådan set, at det, der er at gøre med, det er tilstrækkeligt til, at I kan løfte den her kæmpe opgave, det er at komme i mål med en grøn omstilling? Ja. Ja, det er det. Ja, det første, jeg kommer til at tænke på, er, at vi i Københavns Kommune jo også, altså der er jo mange politiske kerneopgaver, kan man sige, og en af dem, der er for os, handler jo også om, at vi husker de små leverandører og små og mellemstore virksomheder. Det fylder ekstremt meget for os, at vi har et meget, meget tæt samarbejde med dem og ikke kommer til at ekskludere mindre virksomheder i udbud. Og det er klart, at de store virksomheder bliver reguleret hårdt, og på en eller anden måde, så er der, oplever jeg, der er noget bekymring for de små og mellemstore virksomheder i forhold til, at hvad kommer det til at betyde for os? Og hvis vi begynder at sætte så hårde krav, som matcher de store virksomheder, kommer vi så til at ekskludere nogen? Så jeg har meget øje på, at vi i hvert fald ikke kommer til at ekskludere nogen i den her udvikling. Mm. Ja, jeg kunne supplere lidt med, at vi er næsten i hus med vores målsætning, hvor meget vi skal reducere på scope 3. Og når den er på plads, så har vi jo vores grønne strategier, som siger præcis, hvad er det, vi skal gøre for at lukke det gap, vi har nu. Vi har en fremskrivning, der stiger og stiger år for år, hvis ikke vi gør noget. Så altså, reguleringer, det kunne vi godt, men at få en målsætning og få noget ansvar bredt i vores organisation, vil også være vejen frem.
Ja. Så er der et spørgsmål her, og det er måske i virkeligheden mest til dig, Peter. De her TCO-beregninger, som du snakker om. Hvis nu man sidder derude og tænker, okay, hvordan skal jeg egentlig lige komme i gang med det? Hvor kan jeg kigge henne, og hvad kan jeg gøre? Kan du prøve at sætte et par ord på, hvad man skal gøre? Jamen for det første vil jeg gå ind, altså jeg lister nogle af dem op, den ansvarlige indkøber, der ligger faktisk, og Miljøstyrelsen har faktisk lavet nogle fine modeller netop for TCO-beregning og de ting. Men for at komme i gang med de beregninger, så er det jo også at kunne sætte sig ned og sige, hvad er det for nogle parametre, som man egentlig regner på, hvad er det for nogle, der indgår? Igen, hvis vi snakker om den her, en fysisk avis kontra en digital avis, ikke? Hvad har den største belastning? Jamen du skal sætte dig ned og lave beregninger, og du skal sætte dig ned og sige, men det er klart på den digitale, skal du beregne hele miljøbelastningen på en computer og så videre med ind i det, eller hvordan skal du egentlig lave det? Det er ikke en simpel beregningsmodel, det her, men sæt jer ned, og så er det også at lave de her konsekvente afgrænsninger, så man forstår, hvad man har gjort, og hvorfor beregner man på den måde. Det er også nogle af de ting, der ligger i anbefalinger, men ja, det er ikke nemt. Men jeg vil gå ind der og begynde at læse der, eller ringe til sådan nogle fine, som også, vi kan også hjælpe med det selvfølgelig. Det kunne man godt gøre, ja. Men jeg vil sige det på den måde. Der ligger faktisk noget rigtig, rigtig godt materiale. Og så måske også snakke med nogle af dem, der har gjort det. Altså både Ringens Hovedstaden og Københavns Kommune arbejder ret seriøst med de her områder, også med Miljøstyrelsen og andre. Så snak med dem og hør, hvad er jeres erfaringer, fordi erfaringslæring er også vigtig i den her sammenhæng. Og så er det her, sørg for, at du har et ordentligt datagrundlag, du bygger det her på. Fordi ellers bliver det wushy-washy. Altså lidt som igen det, vi snakkede om de andre ting før. Altså hvis jeg må tilføje, altså jeg er fuldstændig enig i det der med at få styr på data. Altså data er key, fordi jeg tror også igen det der med, at vi kommer fra forskellige praksiser, og vi kommer måske til at bede om forskellige data, som når vi laver et udbud. Men have styr på data i butikken, sådan så at man kan levere noget, det tror jeg er fuldstændig key. Ja. Så slutningen, som der også blev sagt fra Region Hovedstaden, jamen det her med at snakke ind i, hvad er processen for at bruge indkøb, fordi du kan godt lave en TCO-beregning på selve indkøbet, på kontrakten, men hvis du ikke får ændret måske hele processen og brugsformålet bagefter og udsmidningskulturen, jamen så bliver det halvt på en eller anden måde. Så det er sådan, det er jo derfor, det hedder en TCO. Det er en fuld beregning, ikke? Du laver af konsekvensen af det. Men det, jeg hører, er altså, der er heller ikke noget, der sådan er rigtigt eller forkert. Det handler jo også rigtig meget om at prøve sig frem, ikke? Eller hvad? Jeg tænker næsten, jeg har lyst, man kan jo godt skille tingene ad og så sige, at der er nogle udbudsprocesser, og der er en masse jura, og der er alle mulige ting at sige. Men så er der jo nogle produkter og en forretning, og den skal være grøn. Og der er jo, altså gå ud til nogle brancheorganisationer, find nogle netværk, altså kig på forretningen, som er der, hvor at al viden jo ligger, hvis man er virksomhed derude. Og så bagefter, jamen, finde ud af, jamen, okay, hvordan spiller jeg nu de her forskellige grønne strategier, jeg har fundet ud af, at det er rigtigt for min virksomhed, ind i det konkrete udbud, der er. Så altså, lige så snart vi har markedsdialog, så spørger vi jo også ind til, jamen, hvor er I henne? Hvor er I på vej hen? Hvad sker der ellers? Så hvis ikke I ved det, så kan vi heller ikke tage højde for det. Og vi skal jo også den anden vej sige, jamen, hvor er vi på vej hen, infrastrukturmæssigt på hospitalerne osv., for at kunne føde ind. Det er en pingpong, der går begge veje. Men så det allervigtigste, det er jo at få indsigt i, hvor ligger klimabelastningen for de produkter, man har som virksomhed. Og så det med data, det er jo altså kigge på leverandørkædeindsigt. Ikke? Altså, hvad er der nedad i kæden? Og hvor stærk er man på de relationer, der er der, ikke? Og hvordan håndtere resten af de virksomheder eller leverandører, der er, ikke? Ja. Jeg får bare lyst til at tilføje hertil, at det var også noget, det jeg præsenterede i forhold til vores indkøbspolitik, som hvor en af værdierne er innovation. Og vi er jo også på en vej her. Vi er jo også, vi lærer jo også as we go. Og innovation kommer bare til at fylde rigtig meget, fordi jeg er helt enig i, at man er nødt til at kigge på sit produkt, på sin kerneforretning og sige, hvad er det, jeg kan ændre her? Hvad er det for en praksis, der skal? For vi skal have den her omstilling op at køre. Og det er noget af det, som vi kigger rigtig meget på i den sådan nærkommende fremtid, det er, hvordan kan vi indarbejde innovationsklausuler i vores udbud? Fordi så åbner vi også muligheden op for at sige, vi vil alle sammen gerne den her vej sammen. Der er helt klart nogle bump, men innovationer kan åbne op, og innovationsklausuler kan åbne op for, at vi,
at vi finder vejen sammen. Men der bliver det jo også vigtigt, at man så bruger de forskellige udbudsformer rigtigt her. Ja. Og ikke, altså der skal man lige passe på med den her laveste pris, som egentlig låser det, hvis man ønsker de her ting. Ja. Spændende. Jamen, tiden er, jeg vil ikke sige, den er ved at løbe fra os, fordi den er ikke gået over 10 nu, men som jeg startede med at love, så vil vi slippe jer lidt før tid, så I også kan nå at tjekke videre til de ting, I skal have løbet af dagen. Så på vegne af PwC Danmark vil jeg gerne sige rigtig mange tak til de to oplægsholdere, Ida og Christine, og tak til dig, Peder, også for at berige os med din indsigt og erfaring på det her område. Jeg vil lige skynde mig at sige, at der er jo stillet en del spørgsmål i den her chat, og dem følger vi op på efterfølgende. Det er ikke sådan, at man skal sidde derude og opleve, at man ikke har fået svar på det spørgsmål, man har stillet. Så der vil vi lige række ud til jer i forhold til, at I kan få svar på de her ting. Så, men jeg vil sige tak for en super spændende, morgen her. Super spændende webinar. Hold da op. Det var rigtig, rigtig godt at høre om. Så rigtig god dag til jer derude, og mange tak, fordi I så med.